Ontologi er en del af det videnskabsteoretiske. Og når vi taler omkring ontologi, så er det jo sådan bare en anden måde at, hvad skal man sige, gå ind og sige noget omkring, hvad er det egentlig, det betyder, når vi lærer om noget, der eksisterer. Så altså ontologi, sådan lidt direkte oversat, det er læren om det eksisterende. Og det har sådan set lidt at gøre med, at når vi skal lære om, hvad der eksisterer, altså eksisterer jeg, eksisterer VCM, eksisterer VIA og så videre, eksisterer en hund, så giver det rigtig god mening, at når vi kigger på de ting, der er omkring os, og vi skal prøve at forstå det, der eksisterer omkring os, at vi begynder at lave antagelser om den ting, som der rent faktisk er der. Så man skal sådan prøve at se det som et udtryk for ontologi. Hvordan er det, vi sådan antager, hvad skal man sige, hvad er det for nogle antagelser, vi har om den genstand, vi studerer. Hvis det nu er en hund, så antager vi jo nogle ting om den genstand, altså selve hunden. Og hvis vi nu studerer en supply chain, jamen så antager vi nogle ting om den. Så prøv at holde fast i, at det har noget at gøre med, at vi antager ting om den genstand, vi studerer. Så det betyder altså, at vi har en genstand, det kan være en supply chain, det kunne også være et produktionsanlæg, det kan være en hund, det kan være et menneske, men vi har en genstand, og det er den, vi er interesseret i at studere. Og det er også det, I gør i jeres projekter. Der er der også nogle genstande, som I skal studere. Og for at ligesom vi kan forstå, hvor det bringer os henad, så skal vi også kunne håndtere, at der er forskellige måder at se den her genstand på. Så lad os prøve at kigge en lille smule videre. Så hvad er virkelighed? Og hvilke ting eksisterer? Og der har jeg sådan lige prøvet at gøre det sådan forholdsvis simpelt. Og det som er interessant her, det er, at der er sådan to sådan forholdsvis simple tilgange til det at forstå noget omkring eksistens. Og det er så her, hvor jeg har gjort det sådan virkelig simpelt. Men det er faktisk ikke så simpelt, at det ikke er rigtigt. Så derfor så giver det rigtig god mening. Den ene, det er, at når vi kigger på vores omverden, når vi skal prøve at forstå, hvad er eksistens, så kan vi jo tage et udgangspunkt, og det er, der er noget, der er givet til os sådan helt naturligt. Altså, så vi taler egentlig om det, at det er naturgivet. Og der kunne man jo godt forestille sig, at et bjerg, det er sådan set naturgivet. Så hvis vi starter med at skal forstå vores omverden og forstå virkeligheden, så kan vi starte med at spørge os selv, er det her noget, der er naturgivet til os? Eller, og det er så den anden del af det, det er kultur. Er det noget, der er kulturgivet? Altså, er det noget, der er givet til os på grund af kultur? Og der er det, vi skal huske på, at kultur, det er jo noget, der er menneskeskabt på et eller andet niveau, fordi kultur er jo det, der er sammenhængskraften i det, som vi rent faktisk har sammen som mennesker. Og derfor så kan det godt give nogle forskelle i, hvad er det virkeligheden så er, og hvad er eksistens? Fordi hvis noget har en eksistens, fordi det er naturgivet, så kan vi kigge på det på en måde. Men hvis noget har en eksistens, fordi det er kulturgivet, så er det ligesom en anden sag. Så derfor det her med ontologi, det er altså et spørgsmål om, at vi har her den grønne, det er naturgivet. Og hvis noget er naturgivet, så hænger det rigtig meget sammen med, som vi kan se her, det vi kalder objektivisme. Og det betyder, at vi sådan prøver at være objektive, altså vi prøver at forholde os sådan koldt og kynisk og sådan lidt meget videnskabsorienteret. Forestil jer de her videnskabsmænd, der står og laver forsøg med kemi eller reagensglas. Altså vi sådan forsøger virkelig at være sådan rationelle i vores måde at gå til tingene på. Hvorimod, hvis vi har noget, der er kulturgivet herover, så er det sådan en anden tilgang, vi rent faktisk har til det. Så er vi over i det, der hedder subjektivisme, altså hvor det er subjektivt. Og jeg vil umiddelbart gætte på, at I kender
de her to begreber, objektivisme og subjektivisme, ud fra at vi siger, jamen, jeg er meget objektiv nu, eller jeg er meget subjektiv lige nu. Så det er sådan nogle begreber, vi godt kan tage med os. Og så kommer jeg faktisk frem til, at jeg godt kunne tænke mig, at I lige lavede en lille øvelse. Og der vil jeg putte jer ind i det, der hedder breakout rooms. Og breakout rooms, det er der, hvor jeg sætter jer ind i nogle tilfældige grupper, og så ryger I ud i sådan nogle små grupper, hvor jeg er en 3-4 stykker. Og så får I lige nogle minutter derude, og så kan jeg kalde jer tilbage igen, og så kan vi så sammen prøve at diskutere de her ting. Så hvad er det så? Altså selve øvelsen. Hvis vi nu kigger på genstande, så det I lige skal være opmærksom på, nu kommer der lige om lidt, når jeg klikker på næste slide, så kommer der nogle genstande her, nedad, og det I så skal gøre ude i jeres lille gruppe, det er, at I skal se på, er det noget, der er naturgivet, altså er det noget, der er givet til os fra naturens side, eller er det noget, der er givet til os fra kulturen. Og nu må I gerne prøve at finde jeres eventuelt en mobiltelefon frem eller noget, men lige så meget, fordi så kan I lige prøve at tage et billede af det her. Fordi så har I det med, når I kommer ud i gruppen, fordi så kan I ikke nødvendigvis se den her slide nemlig. Men hvis vi nu kigger på genstandene, I skal simpelthen kigge på penge. Er det noget, der er naturgivet, eller er det kulturgivet? Når I så har diskuteret det, brug cirka et minut på hver af dem her, og så kig på, hvad med regnskoven? Er den naturgivet eller kulturgivet? Hvad med vampyrer? Er det naturgivet eller kulturgivet? Tyngdekraften og supply chains. Så det er simpelthen opgaven. Vi er så kommet til det, der hedder epistemologi. Og epistemologi, det er læren om erkendelse. Altså det at erkende noget. Og hvis vi prøver at se en lille smule mere ned i det her med erkendelse, så er det sådan noget med, hvordan erkender vi virkeligheden? Altså, hvor vi før i ontologi prøvede at se på, hvad er det for nogle antagelser, vi har om virkeligheden, så går vi her sådan ind i at prøve at se på, hvordan forstår vi så virkeligheden? Hvad er det, der gør, at vi har en bestemt opfattelse af virkeligheden? Og det er jo det, vi egentlig sådan, forstår ved erkendelse. Og det betyder også, at vi kunne stille det her spørgsmål, hvordan ved vi det, vi ved? Så altså, prøv at lige lave et lille tankeeksperiment, hvor jeg tænker, hvordan ved jeg, at Brugsen ligger der, hvor den nu ligger? Jamen, det gør vi jo så, fordi vi måske har undersøgt det, eller vi har fået det fortalt, eller på en eller anden måde. Men hvordan ved vi, at tyngdekraften eksisterer? Hvordan ved vi? Og så på den måde kan vi stille spørgsmålstegn ved, hvordan er det, vi ved det, vi ved? Og der går man inden for epistemologien. Der går vi simpelthen ind og prøver at stille to spørgsmål. Og det ene spørgsmål, det er, bruger vi vores sanser til at forstå virkeligheden? Altså, og det er virkeligheden. Så epistemologisk, så går vi simpelthen ind og siger, bruger vi vores sanser til at forstå virkeligheden? Det vil sige, er det noget med, at vi skaber holdninger, vi lugter til ting, vi læser tekster, vi prøver at se sammenhængene i de der relationer, som vi kan se. Det er sådan en måde at forstå virkeligheden på. Eller bruger vi vores fornuft og rationaler? Det vil sige, går vi ind og prøver at forstå vores virkelighed ved at få nogle facts på bordet? Er der sådan nogle fænomener, vi umiddelbart kan observere? Og der kunne man jo sige, sådan et stjerneskud, det er jo et fænomen med små sten, der smutter ind i vores atmosfære og brænder op. Der kan være andre ting, som vi kan observere, og som simpelthen er fænomener. Og er der nogle generelle love, som vi på en eller anden måde kan forholde os til, som altid gælder? Tyngdeloven for eksempel, og tyngdekraften. Så når vi skal prøve at forstå, hvordan er det, vi erkender den virkelighed, vi er i, hvad er det så, vi gør? Bruger vi vores sanser til at forstå den?
eller bruger vi vores fornuft og rationaler. Og lidt afhængig af, om vi bruger det ene eller det andet til at forstå vores virkelighed med, så har det nogle konsekvenser for den måde, vi så rent videnskabsteoretisk taler om det. Så hvis vi prøver at se på det, så vil vi så sige, hvis vi nu skulle erkende noget omkring julemanden, som jo klart er kulturgivet, og regnskoven, som er naturgivet. Så prøv lige vi skal ikke lave en øvelse med det som sådan, det er bare lige en øvelse, hvor I tænker. Så jeg holder lige mund i sådan 15-20 sekunder, og så prøv bare lige at tænke over, julemanden, bruger I jeres sanser, eller bruger I fornuften? Og hvad med naturgivet? Regnskoven, bruger vi sanser, bruger vi fornuften? Så jeg tiger lige stille i 15 sekunder. Godt. Så tænker jeg, at de fleste vil i hvert fald hælde mest til, at julemand, det er simpelthen vores sanser. Det har noget at gøre med skrevne tekster, det har kontekster i sig, og det er holdninger osv. Og det er jo sådan med julemanden, at der er stadigvæk børn, der kommer i skole, og som fuldt og fast tror på, at julemanden eksisterer. Og det er jo fordi, de har brugt deres sanser, har fået det fortalt, og der har været masser af gode ting omkring det at forstå en julemand og give god grobund til at tro på, at julemanden eksisterer. Og så kommer der nogle andre ting i spil lige pludselig. Så kommer nogle af de andre børn og siger, at de har aldrig nogensinde set en rigtig julemand, at de har opdaget, at og sådan og sådan. Og måske kan nogle af jer der selv huske, at det har været på den måde. Så det kulturgivet, der kan vi jo sådan set drage konsekvensen og så sige, at vi kan jo bilde folk hvad som helst ind, bare vi er konsekvente nok i den måde, vi sætter vores historie og vores fortælling op på. Yes. Lad os prøve at gå lidt videre til det, der hedder metode eller metodologi. Og det er simpelthen, det er sådan læren om fremgangsmåde. Altså hvordan går vi fremad, og hvordan undersøger vi ting, og her har det rigtig meget med data at gøre. Altså hvad er det for nogle måder, vi får hentet data på? Så en ting er jo, at vi har en bestemt opfattelse omkring virkeligheden, at den måske er kulturgivet, eller den er naturgivet. Noget andet det er, hvordan tænker vi om det? Hvordan er det, vi erkender ting? Og hvis vi nu erkender ting ud fra, at vi sådan tænker på historier og fortællinger og holdninger og sådan nogle ting, jamen så er det jo sådan over i en bestemt måde så, at vi vil hente data på. Og det er så det, vi ligesom skal prøve at kigge ind i nu. Så hvis vi bruger fornuften og rationaler, så er det altså et spørgsmål om, at vi vil gerne have nogle facts. Vi vil gerne være i stand til at kunne observere det. Og det er ligesom, når folk de siger, at jeg tror ikke på spøgelser, for jeg har aldrig set nogen. Okay, jamen det er jo et rationale, fordi jeg kan ikke observere noget om det. Så derfor eksisterer spøgelser ikke. Og det betyder, at vi vil egentlig gerne have det, vi kalder kvantitative data. Og det er data, som kan måles, og de kan vejes, og de kan tælles. Og vi kan på en eller anden måde generalisere ud fra de her data. Og hvis det er sådan, at vi tager en kuglepen og holder op i luften og slipper den, så falder den ned til jorden. Og så er der nogen, der vil sige, at det er jo så beviset på, at tyngdekraften eksisterer. Og hvis vi gør det nok gange, og det er det samme, der sker, så kan vi ligesom generalisere ud fra de data, vi har opsamlet om, at det sker hver gang. Det er jo sådan det argument, og det kalder man sådan en induktiv måde at slutte på. Så er der den anden, hvis vi nu bruger vores sanser til at forstå den. Og det kommer en øvelse lige om lidt også, men hvis nu gerne vil vide noget omkring, hvad synes folk om den her supply chain? Hvad tænker kunderne egentlig om den måde, de får leveret varer på fra den her supply chain?
jamen så kan det jo godt være, at vi her er mere interesseret i de holdninger, som kunderne har. Og så er vi måske over i nogle mere kvalitative data. Altså det, når vi spørger folk om noget, hvad synes du om? Og så siger de et eller andet. Og det kan vi jo ikke som sådan her, det kan vi ikke som sådan måle, veje og tælle. Til gengæld, så udtaler de sig jo om noget, nemlig om, hvad de synes om et eller andet, så vi får noget dybde på og noget forståelse. Men vi kan jo sjældent generalisere, bare fordi vi har talt med 1, 2 eller 10 personer omkring en supply chain, fordi det er jo deres individuelle observationer og holdninger, vi får, når vi spørger dem. Så derfor har det altså en konsekvens, at vi eksempelvis ender med at have en idé om, at noget er naturgivet, og at vi erkender det ved at bruge vores fornuft, og dermed går efter at indsamle kvantitative data. Så det er sådan ligesom en måde at forstå opsætningen på. Eller hvis det er sådan, at vi tror, at noget er mere kulturgivet, det kunne være vampyrer eksempelvis, jamen så er det fordi, at vi tror faktisk mest på, at det har noget med nogle holdninger at gøre, og det er vores sanser, og vi har aldrig rigtig set det. Men hvis vi nu skulle prøve at forstå den her idé om vampyrer, hvad er det så for nogle data, vi kan få? Jamen så kan vi automatisk sige, at vi kan altså ikke gå ud og måle, hvor mange vampyrer findes der, for vi kan ikke umiddelbart lige finde nogen, og vi kan heller ikke tælle dem og så videre. Men derimod kan vi jo gå ud og spørge folk om, hvad tror du omkring vampyrer? Tror du, vampyrer findes? Hvorfor tror du, de findes? Så vi får dybt forståelse og sådan noget. Men vi kan ikke generalisere ud fra det, så sige, jamen selvom der er 100, der siger, at vampyrer findes, de har aldrig set dem, de har ikke sådan ligesom kunnet måle dem, de har ikke været sammen med dem, de har ikke været til fest osv. osv. Så det kan være rigtig svært at generalisere. Men måske kan man godt generalisere, hvis det er inden for en virksomhed, hvor man siger, jeg vil godt tænke mig at undersøge holdningen til vores madordning, vores frokostordning i den her. Og så kunne det godt være, at det var en idé at spørge, og så kan vi måske have en virksomhed med 1000 medarbejdere, og hvis vi spørger 100, og de sådan sammenstemmende siger, at det er faktisk en rigtig god ordning, vi er glade for det, og så videre, så videre, så kan vi måske godt tillade os at generalisere en lille smule, og sige, så gælder det nok for de fleste, eller så har vi nok haft nogle flere klager. Så det er mere sådan at være opmærksom på, at afhængig af, hvordan vi opfatter virkeligheden, og den måde, vi skal erkende den genstand, vi undersøger, så har det en konsekvens for den måde, vi vælger at indsamle data på. Og så er der måske nogen, som kunne tænke sig, at men i VCM og alt det, vi laver, er det ikke rigtig meget kvantitative data? Jo, der er nogen, men der er faktisk også rigtig mange kvalitative data. Ja, det vil sikkert åbne sig lidt senere, når vi prøver at kigge på, hvad vi ellers har af måder at beskrive data på. Så en øvelse, som I får lidt tid til her, cirka 10 minutter. Og jeg skal lige sige en lille smule mere om øvelsen, men som I kan se her, så er det altså, I skal sammen, og det er jo en forholdsvis nem øvelse, men nu prøver vi at bruge nogle af de her begreber. Hvordan kan vi finde gennemsnitsalderen for VCM første semester, og gennemsnitshøjden for VCM tredje semester? Og måske skulle vi endda gøre det sådan lidt mere aktuelt, og så sige, at det er faktisk for tredje semester, så det er jer, I skal finde det for. Og så er I selv en del af undersøgelsen. Så hvis vi går ind og kigger på det, så det første, I skal gøre, det er, hvad er jeres antagelse om den genstand, der undersøges? Og jeg retter lige 3 her igen, sådan at vi ved, at det er jer. Hvad er jeres antagelse om den genstand, der undersøges? Og hvad er genstanden? Genstanden her er jo gennemsnitsalderen. Det er den, vi har her. Det er den ene genstand. Så hvad er jeres antagelse? Det er jo ontologi. Hvad er jeres antagelse om gennemsnitshøjden? Det er også ontologi. Det vil altså sige, er den kulturgivet, eller er den naturgivet? Ligesom første spørgsmål. Og skal vi lige have de her næste slides til at komme op der. Det næste, det er, hvad er der tale om
kvantitative data, eller er der tale om kvalitative data? Det er så det næste, I skal prøve at vurdere, når I har vurderet, om det er noget, der er kulturgivet eller naturgivet. Og det næste spørgsmål, det er så, hvordan kan vi indsamle de her data, som vi så har? Og det er jo altså et spørgsmål om at sige, helt konkret, hvordan vil I indsamle data? Altså de her kvantitative eller kvalitative data, hvordan mener I, de skal indsamles? Og det sidste spørgsmål går ganske enkelt på, hvordan vil I behandle de data, som der så bliver indsamlet? Altså hvordan kan vi behandle dem? Det er opgaven. Og så vil jeg putte jer ud i de her breakout rooms igen, hvor I skal løse den her opgave. Så eventuelt lige tage et billede, eller lige skrive opgaven ned her, således at I er helt sikre på, at det I skal, det er at finde gennemsnitsalderen for VCM 3. semester, gennemsnitshøjden for VCM 3. semester. Så skal I finde ud af, hvad er antagelsen? Det er altså det ontologiske spørgsmål. Og så skal I jo selvfølgelig også forholde jer til, hvad er det for en epistemologisk tilgang, vi har, og er der dermed tale om kvantitative eller kvalitative data. Hvordan vil I indsamle dem? Det er ikke noget, vi har snakket om, men det er mere der, hvor I så bare skal komme med jeres bud på, hvordan vil I indsamle de her data, og hvordan vil vi behandle dem. Heller ikke noget, vi har snakket om, men det ved I en masse om, fordi I har haft statistik og sådan nogle ting. Så er der nogle spørgsmål, er der noget, der er uklart i forhold til den opgave, jeg gerne vil have, at I skal løse? Når nu vi har med afsæt i jeres forslag her til, at vi kunne have spørgeskemaer og noget beskrivende statistik, set i forhold til gennemsnitsalder, så giver det jo rigtig god mening. Lad os prøve at se på. Jeg har her en lille oversigt, hvor vil sige, jeg har også nævnt sådan noget som spørgeskema, at vi går ud som enkeltperson og har spørgeskema med i hånden, som vi har printet ud hjemmefra, og så spørger vi simpelthen. Det kunne også være, at vi sendte det pågældende spørgeskema via et link her, via noget web. Det kan også være, at vi lægger det frit frem, så folk selv kan udfylde det. Det kan også være, at vi beder om til en klasse læsning eller noget og lave en håndsoprækning. Så der er rigtig mange måder, vi simpelthen kan skal man sige, samle de her data ind. Så er der det her med middeltallet og standardafvigelsen. Og middeltal er jo bare gennemsnit. Og det har vi jo sådan set talt om, og det giver jo rigtig god mening. Så er der så noget som, måler vi alder i år, eller i måneder, eller i uger, eller timer, eller sekunder. Hvad er mest præcist? Og der er vi nok nødt til at gå tilbage og så sige, hvad er det egentlig, vi gerne vil måle? Jamen heroppe, det var gennemsnitsalder. Og skal det så være i år? Det er jo det, vi normalt vil gøre. Eller skal det være i måneder? Er det det, som giver mest mening i den her sammenhæng? Det kan vi jo sådan set overveje, hvad det er. Men de fleste af os vil nok umiddelbart sige, jamen det er år. Men der kunne jeg godt tænke mig at bede jer om at sige, selvom I følger jeres første indskydelse, og tænker, jamen når vi måler alder, så er det selvfølgelig år. Prøv lige at stoppe op en gang, og så sige, det vi måler, hvad er det egentlig, vi måler? Altså, hvad er det for nogle antagelser, vi har om den genstand, vi måler på, vi undersøger? Skal vi bare gå med det, som vi sådan umiddelbart ved? Eller er vi måske nødt til at lave lidt undersøgelser først, for at kunne forstå den her genstand bedre, inden vi kan sige noget kvalificeret om, hvad er det egentlig, vi skal undersøge? Så det må I gerne have med i jeres overvejelser, når I skal til at lave undersøgelser. Så er der så noget som, udover at have gennemsnitsalderen, gennemsnitshøjden, kan vi bruge det til noget, set i forhold til VCM 3. semester. Og hvis vi her har andre demografiske variable, eksempelvis køn, altså mand, kvinde og så videre, og jeg tænker, der er måske lidt udfordringer med kønnet, fordi der er rigtig meget tale omkring lige pt. Har man overhovedet sådan en idé om køn,
Og der er sådan en diskussion, der kører også internationalt lige for tiden omkring det. Men det må man også forholde sig til. Så er der bopæl. Det kunne være noget med postnummer. Hvor kommer man fra? Hvilken indkomst har man? Hvilke holdninger har man til fodbold? Hvad er det for nogle ting, man sætter pris på? Hvad er det for nogle fritidsaktiviteter, man har? Så hvis vi nu spørger om det, så kunne det jo være, at vi kunne lave sådan et regneark, hvor vi så har her spørgsmålene, og så har vi henad her, der har vi vores respondenter. Og så kunne vi så se, jamen okay, vi kunne lave et træk på vores regneark, hvor vi kunne sige, jamen alle dem, der er 20 år på VCM 3. semester, hvad karakteriserer dem? Kommer de et ganske bestemt sted fra, eksempelvis? Det kunne også være, at man kunne se på, jamen gennemsnitsalderen på VCM er sådan og sådan, og gennemsnitsindkomsten er det her, eller holdningen til fodbold er sådan. Og så kunne man omvendt bruge det til at begynde at sige noget om, jamen alle dem, der kan lide fodbold, de er sådan set potentielle ansøgere til VCM-studiet. Sådan kunne man jo bruge det. Og så begynder vi at gå ind i analysefasen, og rent faktisk bruge vores data til at lave analyse med. Godt. Det var sådan en øvelse med gennemsnitsalder og gennemsnitshøjde. Og så laver vi lige en enkelt øvelse mere, inden vi har en pause. Og den øvelse, den er sådan lidt mere over i den anden ende, kan man sige. Hvordan kan vi finde studerendes tilfredshed med VCM-studiet? Og det her med tilfredshed, det er jo så altså den genstand, der undersøges. Det er jo tilfredshed. Så der skal man lige overveje, hvad er vores antagelse om tilfredshed? Rent ontologisk. Er den naturgivet? Er den kulturgivet? Er der dermed tale om kvantitative data eller kvalitative data? Hvordan kan vi indsamle de data, og hvordan kan vi behandle de data? Så det er altså opgaven. Og I vil nok jo komme frem til, at det er sådan noget, der er kulturgivet. Det kunne jeg forestille mig, det vil det jo oftest være, fordi den genstand, vi undersøger, nemlig studerendes tilfredshed, det er jo ikke noget, der er givet af naturen. Det er jo noget, der sker inde i de her studerendes hoveder. Så det er jo noget, der er kulturgivet. Det er jo noget at gøre med menneskers opfattelse af en bestemt ting. Og derfor så er det jo kulturgivet. Og dermed er vi måske over i det, som vi så kunne sige, jamen, så er det kvalitative data. Der skal vi bare forstå, at kvalitative data er ikke nødvendigvis bare ord. Man kan jo godt måle en holdning, eksempelvis. Hvis jeg spørger jer bare for at demonstrere det, hvis jeg spørger helt sådan groft og åbent ud, hvordan er din tilfredshed med VCM-studiet på en skala fra 1 til 5, hvor 1 er slet ikke tilfreds, og 5 er meget tilfreds. Så har jeg jo bedt jer om, hvis det er mig, der spørger jer på den måde, så har jeg jo bedt jer om at tage stilling til noget ud fra en skala, der går fra 1 til 5. Men det er jo ikke det samme, som at vi rent faktisk kan måle det. Det er bare et udtryk for, at jeg forsøger at kvantificere noget, som reelt er kvalitativt. Men det kan man jo godt. Så det skal I lige have med jer, når det er sådan, at I laver den her lille opgave. At vi godt kan kvantificere noget, der er kvalitativt, men at det ikke dermed bliver objektivt korrekt. Så det skal vi lige have med os, når det er sådan, at vi løser den her opgave. Yes. Inden I bliver smidt ud i breakout rooms, hvordan ser det så ud? Er det her en opgave, der er forstået? Er der noget, jeg lige mangler at gøre rede for, inden I kan diskutere den? Så må I gerne lige sige til.